lille boomblaster. Boombox. Til vinderen. Månedens spiller på sag 3. Lad os starte med at sige, at der er tre spillere, og jeg kan sådan lige kvittere med, de så er sammen der inden i rum, som har været utroligt tæt på at være med i titlen. Alligevel så er der to midtbanespillere, der har gjort sig lidt mere bemærkende. Vinderen i april måned, og så den, der udskiller sig, eller adskiller sig lige en anelse mere. Det er en stor offensiv gevinst på sag 3. Han scorer mål, sætter sin holdkammerat op til det samme, når de så scorer for dem. Han kæmper for sit hold, går forrest og har ganske få afbud i løbet af sæsonen. Og uden for banen er han dejlig fyr, som er udkommet og venlig over for alle. Stort tillykke til i et meget tæt løb, Søren Jørgensen.